I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. I ain't a superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. Nå Nikolaj, hvad har vi lavet de sidste par dage? Jamen de sidste par dage er jo gået med lige at transportere os selv til Midtenblik, Holland, hvor vi har haft 1,5 dages træning sammen med hele den resterende danske gruppe af 49ere, og der har vi brugt dagene på ligesom at komme ind i vores kampmode, men også samtidig fortsat lidt med vores trim, som vi havde i Aarhus. Vi har været ude og prøve nogle forhold, som har været relativt ens de sidste par dage. Der har været fin sol, god vind, cirka 5-10 meter, når det har været max. Nå Nikolaj, hvad er så vores målsætning med det her stævne? Ja, målsætningen dem har vi 2 af. Første målsætning, det er ligesom at fortsætte, hvor vi slap fra Aarhus, hvor vi havde Michael Hesbæk på som træner. Og der havde vi fokus omkring master, hvor vi havde meget med trim at gøre. Og det vil vi fortsætte mere med nu her. Ligesom for at få en bedre forståelse af det under kapselads også. Og vores anden målsætning, det er lidt mere internt i båden, hvor vi har lidt mere fokus på det mentale område, både som enkeltpersoner, men også inden for teamet. Og Kryer, du har så medbragt din maskot her til stævnet? Ja, det er fordi, at jeg ønsker at se, om jeg er i stand til at skifte blæ, samtidig med, at jeg ligesom øger min præstation på kapsejladsbanen. Så det bliver ret spændende at finde ud af. Ja, og vi skal lige se, om Karen hun har en kommentar til det hele. Hvad siger du, Karen? Ja.